Ja, hallo igen, vi er tilbage igen. Gutter og gutter. Ja, med det ved jeg. Er det ikke nemmere at tage 2 først? Nej, fordi jeg kan ikke gøre sådan. Du skyder sgu. Oh shit. Det er jeg så ikke, men hvor mange er det? Jeg tager altså slag. Kæft, jeg er elendig. I husk at sige, I må meget gerne like og subscribe og dele det. Tak. Og I kan sige, at vi lægger mange videoer ud, fordi vi er 5, der sidder og laver videoer. Kæft, jeg er vanvittig til det der. Nå, det var slet ikke for noget. Jo, det kunne I godt. Skal vi... Og du lader bare lige spille her. Skal vi attack? Ja, det er det, du sagde. Seriøst? Ikke der kommer ikke den der interview nu. Har vi overhovedet noget? Vi har en, tror jeg, synes, der så. Skal det ikke den her vej? Nej, det skal den. Det er fuldstændig blå, den her. Det er ikke 3 runder, man har. Ja. De starter. Jeg skulle rent faktisk bare have taget, hvad det hedder, heavy, i det stund til her. Ja, men det er lidt for sent. Ja, det er det. Hvor kan de ellers komme ud hen? Den her. Ui. Ja, deroppe. Deroppe. Nej, så tilbage ved det. Er der en der? Ah, shit. Jeg må tage pause. Og så den der. Nej, sådan. Jeg hører det jo nu. Første kill. Så anden kill. Og se, drenge og piger. Sådan er det, man skal gøre. Ja. Og det er sådan er, man dør. Ja. Vil du have næste gang? Ja, dør. Yes. Det er faktisk mere god, den her. Okay. Det er det bedste. Det er så bare, den er træls at spille med. Det er en lille smule irriterende at bruge. Ja, fordi du ikke sådan hurtigt kan skyde. Jeg har passe på, at det ikke går rundt og spejer bare nej. Ja. Hvad fanden? Jeg har en Natasha, det der Oliver. Har du Natasha? Den hedder Natasha. Åh, fedt. Den ved vi da. Nej, med det bestemt. Det nok har været nemme. Ja, jeg har ikke lige set dig. Altså, jeg skal være ingeniør. Ingen der. Ekstra tid på.
gør mange Så af det. går der gået ind her. Vi har lige brugt sådan en gun. Vi bygger sgu bare her. Vi skal nemlig herhen, så vi skal have Så er Mike, der spiller igen. Papa, kan du huske, logge ind til din jæger på Steam? Vi skal bare ignorere det der i baggrunden. Nej, det skal vi ikke, fordi vi har bibel, hvor vi skal lave om det her. Vi skal lave om det jødel. Er det her din Mike? Hvad? Nej, det er... Shit. Hvordan går det? Hvor er det jødel? Bare så for overlevelse. Ah, shit. Han der her nu er sådan der. Det er tydeligt regnet ud. Hvem? Han der. Det kunne så regnet ud, fordi han... Og vi får klø. Jeg håber virkelig, det er også, der skal... Tak. Kan man ikke også gøre det som indtil? Det kan du godt. Det er bare ikke lige det Det er bare smarte ikke helt det gode at bruge. Fordi du hele tiden skal rykke frem og frem. Hvor er Nej, jeg gider ikke det her. Nå, vi stopper lige hurtigt videoen, og så går vi ind i en anden. Ses! Så er vi tilbage, gutter og gutter. Jeg har lige fået en ny en her. Det er sådan et underligt map, det her. Men så er det nok, hvis det var skavt. det må I leve med. Ja, nu er jeg med. Nå. Sheriff, hvis det er lækker. Og for sat. Nej! Hvad skal det døde? Kan de godt løbe helt hen? Nej, det tror jeg ikke. Det smager som godt folk. Det er ikke godt folk, men... Ja. Det skal godt høre op. Hey, kan man egentlig godt rocket jump? Jo. Skal man ikke bruge nogle specielle handsker til det? Nej, støvler. Jo, det siger ham der, raketmanden. Ja, det er det nemmeste, at det bliver raketstøvler. Mister man så ikke så meget det? Ej, shit. Nej. Måske du kunne lette med 10 eller sådan. Så er det, de fortsætter, hvis jeg ikke kan lide det, men det bliver det altså nødt til at være lige nu. Så må I lige skrive ned i beskrivelsen, hvad I nu lige har Det lyst skal til. en kommentar. Oh, shit. Nå, jeg ikke beskrivelsen. Kommentaren, mener jeg. Tag den her. Lad mig ikke. Og jeg hælder på den her. Fuck, det er lækker det her pis. Og jeg er bag dig. Ja. Jeg tror vi så bliver inde på de her 2 let's play her vi lige har lavet, men vi ses næste video. Vi ses! Hej!